Der er en fantastisk ro herovre. Du kan jo gå 20 meter ned ad vejen, så er du ude i naturen. Det er et super sted at gå tur. Du har alt slags natur på Endelave. Du har cirka været 25 km rundt. Men du har alt slags natur. Dyreliv. Helt vildt masse dyreliv. Kaniner i tusindvis og masser af rådyr. Og så har vi jo som regel nogen til at gå og kigge ind ad vinduerne hele tiden. Der er ro, og der er nærvær. Man passer på hinanden, man kender hinanden. Der er et godt fællesskab herovre. Der er rigtig mange, der har interesse i hinanden. De folk, der kommer her, at man gerne vil have dem til at blive en del af ø-samfundet her. Vi har alt og ingenting, kan jeg sige. Fitnessrum, gymnastiksal, campingplads. Museum. Vi har jo en god kro. Atmosfæren på kroen er rigtig god. God mad og hygge, og de laver mange arrangementer. Jeg vil sige, det er ikke bare god mad, det er virkelig god mad. Ja. Havblik, det er simpelthen et lækkert sted. Vi har jo naturen livet, altså. Det giver en sådan ro. Jeg har ikke fortrudt et sekund at flytte hernede, det må jeg aldrig sige. Det skal ikke være færgen og den times sejlads, der skal afskrække folk for at flytte til Endelave. Jeg synes slet ikke, der skal være noget, der skal afskrække. Når vi kommer ombord på færgen, om det er den ene eller den anden vej, så ryger skulderen ned, fordi du kan ikke andet end at slappe af den time, du nu har fået foræret. Altså, jeg har det sådan, når vi nærmer os, vi ser øen der, nu er vi hjemme.